og aftens sejr betyder... Og så fik han marsordre. ...af de fire. Her i første periode jagter Dennis Larsen. Og så fik han marsordre. På det tidspunkt var Herning foran 2-0, men gæsterne fra HVK kom flere gange godt med ind i kampen. Her er det Michael Petersen til 2-1. Herning var dog bedst. I tredje periode bliver det 8-4, og Herning vandt som sagt med 8-5. Men forestillingen var ikke forbi. Kampen endte med det helt store drama. Det resulterede i endnu 5 diskvalifikationer, helt usædvanligt. De tre dommere med Bo Andersen som hoveddommer havde hænderne fulde. Optøjerne startede, da Ronny Larsen som en hævnagt giver HIK's målmand Sonny Neumann et nakkedrag, og det fik især Wade Gane til at gå amok. Foruden de i alt 6 diskvalifikationer var der i alt 45 udvisningsminutter til de to hold. Og der var god plads på isen resten af kampen. Bjerget Hollandsk hold for nogle måneder.